Velkommen til min video om, hvordan man læser en indholdsliste på 2 meters afstand. Jeg fik ideen til, hvordan det kunne gøres en dag nede i mit lokale supermarked. Irriteret over, at man skulle bruge så lang tid på at læse indholdslister, fik jeg ideen til en visuel fødevaremærkning, jeg kalder indholdscirklen. Her ser vi så strukturen på indholdscirklen. Der består nogle ydre ringe og en indre kerne. Grøn inde i kernen betyder, at der er planter i. Blå indikerer, at der er mælk i. Rød indikerer, at der er kød i. Gul indikerer, at der er æg i. Og grå indikerer, at der er ikke-biologisk materiale som mineraler osv. Ringene siger noget om, hvad der ikke er i. Så rød indikerer, at produktet er produceret uden brug af sprøjtemidler. Gul indikerer, at der ingen gener er i. Grøn indikerer, at det er lidelsesfri produkt. Det vil sige, at produktet er produceret uden at påføre lidelse på dyr og mennesker. Det er noget, veganerne er meget glade for. Blå, det indikerer, at der ikke er ting i, som det er bedst at undgå, hvis man har en kronisk sygdom, eller man gerne vil leve super sundt. Violet indikerer, at produktet er certificeret GMO-fri. Hvis man gerne vil se efter økologiske produkter, så kan man se efter den violette og den røde, fordi det er begge to krav til økologiske produkter. Her ser vi så billedet fra før, hvor jeg har indsat indholdscirklen på prisskiltene. Og når man har lært at læse indholdscirklen, så kan man se, at her er en vegansk vare, og der er en til. Så har vi nogle stykker hernede, og en række her, og nogle stykker hernede også. Man kan også se, at de varer, der er kød i, at de er de røde her, og det er her, og der er nogle sandwich hernede, som også kød her, nogle flere retter her. Og den gule kan man se, at det er dem, der indeholder æg, så man kan se de her salater her. Og de sandwich her indeholder æg. Og så den lyseblå, så den her salat indeholder mælk, og det gør den her også. Og så kan man også se, at for eksempel den her salat, den indeholder hverken æg eller mælk. Man kan også spotte de økologiske varer. Det er dem her, hvor de har mange ringe hernede. Og her. Så det vil sige, at indholdscirklen, den gør, at man hurtigt lige kan danse et overblik over, hvad varer er der på hylden, og spot de varer, så at sige, man er interesseret i. Også hvis man lige går forbi en hylde, så kan man også lige hurtigt opdage, er der kommet en ny vare, som det vil være noget, jeg kunne være interesseret i. Så kan den også bruges til at reducere antallet af gange, hvor man skal gå hen til en vare, tage den op, læse indholdslisten, og så sætte den ned igen. Og det gør så, at det kan hjælpe med at reducere smittetrykket i en virustid som denne, fordi at man ikke skal berøre så mange ting mere. Hvor kan indholdscirklen bruges? Den kan bruges på prisskilt i supermarkedet, som er vist her. Men den kan også bruges på menuer i restauranter, så man hurtigt kan få et overblik, uden at man behøver at gå ind og læse alle ingredienserne på retterne. Så kan det også bruges til at sætte ved siden af restaurantnavnet ude på facaden, sådan at når folk går forbi, så kan de hurtigt se, hvilke typer retter bliver der serveret i den her restaurant. Og igen, så kan det bruges på oversigtskort i madmarkeder og indkøbscentre, sådan at man hurtigt kan spotte, hvilke boder eller restauranter kunne være interessant for en. Til sidst vil jeg lige vise, at hvis man går ind på indholdscirklen.dk og går ned i bunden, så kan man generere sin egen indholdscirkel ved at klikke på de her felter. Ved at holde musen over spørgsmålstegnet, kan man få en detaljeret forklaring på, hvad felterne betyder. Når man er færdig med at generere sin indholdscirkel, så kan man gå herned og save billedet på sin egen computer. For at vi kan
komme i gang med at bruge indholdscirklen, så er det jo vigtigt, at folk, der arbejder med salg af fødevarer, de kender til den. Så kender du nogen af dem, så vis dem denne video og spørg, om de ikke har lyst til at teste indholdscirklen i deres butik. De kan jo starte med at teste den på et par hylder, og så se, hvordan det går. Og så er det vist bare at sige comment, like, subscribe, som jeg siger her på YouTube, og have en rigtig god dag.